toppen. Bare sådan lad være. Herovre. Er det dudu, eller er det gudu? Det er god. Er det bare... Bro. Bro. Det er sådan noget smooth spray. Hvad fuck er det her? Det er kraftigt med god til at lave Harry. Det er fucking det der. Jeg kan kraftigt gøre det selv. Og det her også, det er crazy work. Det er til bøjles, er det ikke? Nej, det er til pellets. Nå, til pellets så. Men har du købt noget, du kan bruge? Du kan sådan sætte den fast med? Nå. Nej! Mike Dyson. Tak, Mason. Nå, ja, tak, Mason. Din er tight, bro. Din bliver ikke mere tight. Pussy tight, pussy fish. Aner det ikke. Jeg er en karpfisker. De holder den altid sådan her. Og så gør det. Står de sådan her. Ved du ikke? Er du klar, jeg er karpfisker? Er du klar? Hvorfor skulle det svært med den der båd? Jeg er blevet bidt. Altså, de er igennem for hurtigt. Det må du selv om, jo. Så bare tag en. Skal man tage 2? Tag hvad du vil! Ja. Jeg kan ikke få den. Jeg missede min stang. Så du det der? Jeg tror, jeg næsten hellere vil stå. Jeg vil i hvert fald bagover. Can you cut me, please? Igen. Nå, nu prøver vi. Nu prøver vi sgu igen. Og lidt af halibut-pellets. Hej, hvor er det lækkert. Lugter du af halibut-pellets? Eller krill-pellets, så. Krill. Jeg elsker en pisse. Crazy. Hvor er jeg populær, var det? Holy shit, jeg er populær. Jeg er fed. Og der er noget, der piller på lige. Jeg har Elon Musk skrevet til dig. Elon Musk. Jeg har bare spurgt, hvornår at vi dropper en ny Tesla. Shut the fuck. Fucking jeg stramme den meget på sig. What the hell? Så meget kan stramme den. Hvad sker der? Sådan der. Fucking spændt. Den løber da okay, den der større, de har derovre. Og det er også 4.000 på. Ja. Den er ikke større end 20 kilo i hvert fald. Den er fejstig, dog. Det er bare en legit. Ja. Er det det? Nej, det skal ikke den vej. Så er jeg grab den igen. Ja. Det du gør. Grab der, hov. Prøv at løfte den lidt op. Gør det. Tag den i munden så. Bare tag den under. Okay, du har den. Yay! Vi lander over vores første større. Det giver ikke op. Vi glemte at gøre den våd. Whatever. Nej, den er lidt våd. Ej. Har du bud? Au! Fuck, den har et hårdt hoved.
Calm down. Nej. Nej. Jeg tager min venter af. Jeg gider ikke have, de skal være større. Tog den? Ja. Du. Tag dig lige sammen. Og krogen faldt ud. Shit. Krogen faldt ud. Ja. Calm down. Nej, bro, fuck den irriterende. Den skal bare ud, den her. Fuck, den er træls. Hvad? Nej. Fuck, hvor er det irriterende. Den skal bare ud nu. Release. Sådan. Vi ses, lille ven. Så den ligger lige der. Gå til kig. Så landede vi der den første. Men jeg fuck vand og kold. Fuck, jeg håber vi fanger en 30'er. Så vi rent faktisk kan få en ordentlig fight. Har du bid?